Jeg ved slet ikke, hvordan det ser ud. Nej, med det der vandfald. Jeg ved ikke, hvordan det ser ud indenfor. Juhu! Det der. Jeg tror ikke, det er det mest behagelige. Jeg tror, det skal gå efter det der. Hvad har det gjort? Der er enkelt seng deroppe. Det er en time her og en time her.